Ja, og velkommen til min første video dagbog om kaffesmagning. Jeg har fået kaffe fra Ø-Risteriet, og det er en etiopisk samplerpack, som består af en etiopisk Yirgacheffe kaffe, og så 2 fra regionen Sidamo. 2 forskellige. En Votona Bultuma og en Suki Kuto. Så nu vil jeg først lige prøve at pakke dem op og se farven og lugte til bønnerne. Lugter dejligt. Ja, der står på poserne, de alle sammen er lysristet, og det passer meget fint, synes jeg. De lugter i hvert fald rart. Lidt af ært. Og nogle andre. I vil følge min L'Ernesto Café duftesæt, som jeg prøver at øve mig lidt på. Jeg synes måske der er en lille forskel fra den sidste i farven, men det kan jo stadigvæk godt være ristet forskelligt, selvom de er lysristet. Så tror jeg lige, at jeg vil brygge et par kopper kaffe. Ja, så er jeg i gang med en smagning af Ø-Risteriets etiopiske samplerpack, som består af 3 etiopiske kaffer, en Yirgacheffe fra Yirgacheffe-regionen i Etiopien og 2 fra Sidamo-regionen. Og det er 2 forskellige gårde, farme i Sidamo. De er alle 3 lysristede, og men derfor kan de godt være ristet forskelligt alligevel. Så nu har jeg brygget dem på AeroPressen, som også kan fås hos Ø-Risteriet, og er laver en fantastisk god kop kaffe. Hurtigt og nemt. Jeg bruger 14 gram kaffe til en af mine kopper, som svarer til en halvanden små lille kop kaffekop. 14 gram kaffe, og så vand i 92-94 grader. Så rører jeg lige rundt, for al kaffen er blevet våd, og lader det stå i 45 sekunder, og så presser jeg stemplet ned, til jeg kan begynde at høre luft strømme igennem, sådan så man ikke får alle urenheder med. Så nu vil jeg lige prøve at smage. Først på Yirgacheffe.
Det er en dejlig frisk kop kaffe. Med masser af god aroma i. Michael skriver: fin ræ og klar smag med noter af bær, citrus og honning. Vores bedste Jægerchef. Det synes jeg er en dejlig kop kaffe. Der er masser af god smag. Uden at være bitter. Fantastisk. Skyller vi lige munden i vand. Så prøver vi den første Sidamo fra Ultuma Corporation. Noget anderledes. Knap så kraftig kaffe. Mild. Men dejlige gode aromaer i også. Nu har jeg lige lavet mine kopper stå i noget 10 minutter, så kaffen ikke er alt for varm, så man ikke brænder tungen og skolder sin stakkels smagsløg. Michael skriver om den her Sidamo: frisk og juicy kaffe med dejlige hints af chokolade og sød citrus og med en god balance. Jeg synes det er en god kop kaffe. Jeg har en lang eftersmag. Den er rigtig god. Jeg ved ikke om jeg kan smage af honning. Var det det? Sød citrus og med sød citrus. Jeg har aldrig smagt sød citrus. Men nu er jeg jo heller ikke professionel. Jeg synes den er god. Og det er det der tæller. Skyller vi lige munden. Den sidste Sidamo fra Sidamo regionen Sugeokuto. Nå, man kan ikke engang se hvad fanden jeg skal lave. Ja. Igen anderledes. Øj. Hvad er det den smager af? Det er, den har en kraftig smag ude i siden af munden. Hvad er det bær? Skal se hvad han skriver. Flotte florale noter, god sødme og en god balance. Ja, det er også fantastisk. Jeg synes det er 3 rigtig gode kopper kaffe. Lysfristet, som jeg bedst kan lide dem. Det er sådan nogle kaffer, man kan drikke hele dagen, uden at blive træt af det. Og ikke få den der bitre kaffe smag, efter man har drukket en traditionelt kedelig kop firmakaffe. Det her er virkelig noget, og det holder bare, ja, man kan smage dem 10-15 minutter efter. De er stadigvæk i munden. Det gør altså oplevelsen større. Jeg synes det er super god kaffe. Og jeg synes Michael fra Yresteriet, han gør det godt. Så besøg hans hjemmeside og se hvad han har. Det vil I ikke fortryde. Og tilbage til studiet.